Jeg spurgte, om de havde strøm. Ja, siger faren så, det har vi, men vi har kun 165 volt, så vi kan ikke drive et køleskab. Der er simpelthen ikke effekt nok. Jeg boede i en albansk enklave på den serbiske side af Ibar River hos et ægtepar. Altså man skulle selv sørge for det hele, så man skulle selv købe sin mad og lave sin mad. Så det købte man jo lokalt. Så på et eller andet tidspunkt, så blev man jo kendt i en lille butik i en lille landsby, og det var, ja, det var sådan det var. Vi var Serhii, min ukrainske major og jeg. Vi var sendt op i den nordlige kommune, der hed oppe i Leposavits, og kigge på nogle af de grænseovergange, der var deroppe. Kosovo var jo kendt for, og alt var en enorm trafik af våben, narkotika, prostituerede og alt muligt andet. Så vi var oppe og se, om der var nogle nye grænseovergange, som det var rart at vide lidt om. Og på den tur op i bjergene, så møder vi en familie, som går og passer deres blommeplantage. Blommer, Slipovic, det hænger sammen. Der var en far og hans 6-årige søn. Bohan, og så var der en bedstemor, som har klædt sådan i traditionel serbisk dragt med sorte gevanter og sort tørklæde på hovedet. Og det første, de gør, da de ser os, det er at plukke nogle af blommerne og finde noget af det kildevand frem, de havde fra bjergene. Og så sad vi under skyggen af sådan et blommetræ og spiste blommer og talte sammen om livet og hvordan de havde det. Og jeg spurgte lidt til, fordi jeg så der, at de havde en elektricitet, og jeg kendte jo det fra mig selv, hvordan det var med elektriciteten, der hvor jeg boede, den var ikke altid til stede, som i Danmark, det ligger helt fast. Så jeg spurgte, om de havde strøm. Ja, siger faren så, det har vi, men vi har kun 165 volt, så vi kan ikke drive et køleskab, der er simpelthen ikke effekt nok. Vi kan heller ikke høre radio, anden på transistoren på batterier, men vi har lidt lys ude i køkkenet. Det var det, de havde. Bohan skulle starte en 3 ugers tid, efter vi var der. Der skulle han starte i skole. Men for Bohan og hans familie betød det, at Bohan skulle flytte til moderlandet Serbien. Langt væk hjemmefra. Og bo hos noget serbisk familie. Fordi at der var simpelthen for langt op fra bjergene og ned til Leposavić. Han kunne simpelthen ikke nå frem og tilbage hver dag og passe sin skole, hvis han skulle gå i den lokale skole. Så det var den præmis, den knægt, han var udsat for, at de næste 10 år af hans liv, eller hvor lang tid det nu tager, men der var han så, der så han måske sin familie en gang om måneden. Det var præmissen, når man havde det, som de havde det der. Det var de jo selvfølgelig kede af, men der var jo ikke andet at gøre. Altså, så skulle de flytte, og det havde de simpelthen ikke råd til. Så det var et spørgsmål om at dels at beholde den jord, de havde. Altså, det skal man jo huske i Serbien, det er jo vigtigt, at de holder fast i den jord, de har. Altså albanerne var ved at føde serberne ud af landet, ikke? Så derfor var det vigtigt for serberne at holde på den jord, de havde. Jamen der var jo en latent risiko. Altså det var der jo. Der var jo skyderier dernede fra tid til anden. Men jeg må også indrømme, altså personligt følte jeg mig ikke truet egentlig. Altså begge parter var ligesom med på præmissen om, at FN var der som den der buffer, der ligesom holdt parterne adskilt.